Dragservicering er med til at løfte vores forretning, både på kvalitet og miljø. Det er virkelig højnet Rival. Internt blandt medarbejderne med fokus på løbende arbejde, og det er noget, man skal have fokus på hele tiden. Og vi er ved at bygge den videre på med en ISO nu, så for at sætte overlæggeren endnu højere. Jamen det højner jo det hele. Det højner niveauet i vores forretning, og det er det, vi vil. Og der er flere og flere også af vores kollegaer, der går ind i det her, og det højner vores branche, og det er det, der skal til. Vi bruger dragcertificering i markedsføring, ja. Der er jo også kunder, der heldigvis vælger os, på grund af, at vi er dragcertificeret, og vælger andre fra, der ikke er det. Vi bruger det, vi følger jo op på, hvis de finder nogle fejl. Så følger vi op på det og tager det op, så vi kan man sige, undgår de fejl en anden gang, for kan man sige, kvaliteten bliver bedre. Altså, det kan jo godt gå ud over vores stolthed, hvis det er, at der kommer nogen udefra og finder nogle fejl på det, vi har lavet. Så der kan godt gå lidt sport i at levere nogle maskiner ud, der ikke er fejl på.